Far kommer ikke nu. Lige om lidt. Hey, mor. Og far. Mm-hmm. Og far. Og far. Hov. Bum. Bum. Lige tør bordet af. Det var godt. Ida? Ida, hvor stor er Ida? Så stor. Hæmme. Var Idas næse? Der. Hæmme. Var Idas fingre? Kan du vinke? Kan du vinke? Hej hej. Kan du sige, hvor Idas ører er? Der. Og Idas øjne? Og Idas mund? Og nu kommer far.